Halløjsa gutter, gutter, velkommen til. Mit navn er Torben Skjold, og i dag er vi endnu en gang inde i Builder Boat for Treasure, og denne gang så har jeg bygget noget helt fantastisk til jer, synes jeg i hvert fald. De sidste par gange har vi haft et tema med fly, eller Fortnite, eller noget helt tredje, en tank havde vi også, og vi har haft en del, ikke også gutter? Nej, vi har ikke haft nogen tank. Vi har haft en monster truck, det er det, jeg mente. Okay, men denne gang så skal vi altså lidt ned i Danmarks historie, faktisk ret langt tilbage, fordi i dag har nemlig bygget en speciel ting, og det er også noget med dagens kommentar at gøre, fordi den kommer fra Hjalte, som skriver, vikingskib, god idé. Og det har jo noget at gøre med, at sidste gang så spurgte jeg jo lidt omkring, om det er, at vi skulle sådan bygge vikingskib eller noget i den stil. Og det har jeg altså valgt at gøre i dag, jeg har bygget et vikingskib, og det er et fantastisk vikingskib, og nu skal jeg fortælle jer hvorfor. Der er nemlig sådan en draglignende ting foran på skibet, og jeg synes selv, jeg har fået det lavet meget, meget godt. Og så er der det her sejl her, og det er jeg specielt stolt af, fordi det, for det første så burde det ud af, men samtidig så er det ikke sådan, så er det ikke lige, så er det også sådan lidt skrå i det, og det synes jeg giver en vild fed effekt. Udover det, så har jeg også prøvet nogle nye ting med de her master her, som I kan se, så har jeg fået dem lavet lidt mere, eller fået lavet den her lidt mere rundt, end den plejer at være. Og det er så en ny byggestil, jeg prøver sådan at sætte mig ind i. Men, så har jeg selvfølgelig også bagenden, det her det er bagenden af den her drag her, som vi nok kan se, eller lignende. Udover det, så er der også de her padler her, fordi dengang, gutter og gutinder, dengang, så var der ikke noget, der hed ror på skibene, tror jeg i hvert fald. Er jeg rimelig sikker på. Men der var vist noget med, at der eventuelt kunne være sådan en pind i den her side, eller i den anden side, sådan for at dirigere båden en lille smule, men jeg er ikke 100% sikker. Men i hvert fald, så er der masser af sæder, og jeg havde 3000 guld, inden jeg startede med at bygge sæder. For jeg færdigbyggede nemlig det her projekt her i dag. Jeg har nemlig bygget over i nogle dage. Og i dag, der sådan klarede jeg de her sæder her og padlerne. Og ved det, så det kostede en del. Fordi jeg skulle åbne sådan, jeg har haft 3000 guld, det vil sige, at 100, 200, 300, 400, 500, jeg har åbnet 600 af de her. 600 af de her grønne her har jeg åbnet, eller lige under 600 af de her grønne her har jeg åbnet, bare for at få alle de her trædæmser. Fordi trædæmser, den får du nemlig oftest, hvis du åbner de her, som koster 5, i stedet for dem, der koster 400 eller andet. Ja, okay, der fik du ikke nogen trædel. Kom nu, lige en trædel. Ja, sådan, som I kan se der. Og det vil altså sige, at jeg har fået masser af træbloks. Jeg har fået masser af stiger, før han havde 18 eller sådan noget stiger, nu har jeg 213 stiger. Jeg har fået masser af vinduer, døre, låger. Jeg har også haft masser af dem her, men dem har jeg brugt til de her sæder her. Jeg har fået masser af de her, jeg har fået masser af dem her også, 99 af dem, fantastisk jo. Men, det her det er altså eneste byggeri, jeg har fået bygget i dag, og det gør altså lidt, at jeg sådan ikke lige har taget mig tid til at bygge mere end det her. Men, jeg tænker, når vi har prøvet at gennemføre, med den her båd her, så gør vi det, at vi sådan sætter en masse thrusters på, og vi får det rigtig sjovt i hvert fald. Men lad os lige se det her. Launch? Ja tak. Har jeg nu husket at gemme båden? Ja. Yes, det må vi se til, om Torben har husket at glemme båden. Gemme båden? Det håber jeg i hvert fald, jeg har. Jeg er rimelig sikker på, at jeg har. Men som til her, så skal vi gå og padle her. Padle. I kan også se, at jeg er lidt underbemandet her. Der er plads til 3, 6, 9, 12, 18, 21, 24, 48. Der er plads til 48 mennesker på den her båd her, til at sidde ned. Og det vil altså sige, at vi er en del underbemandet, end hvad så et skib her, det egentlig kræver. Men jeg synes personligt, at jeg... Nu slapper du lige lidt af båden. Men jeg synes personligt, kan man egentlig rykke med båden? Kan vi... Ryk! Vi kan rykke med båden! Ro! Åh, den er vej! Nej! Ro! Må lige se! Vi kan ro med båden! Ej, hvor cool! Ro! Og den anden vej! Kom så! Go! Go! Ej, det er simpelthen for cool. Åh, nej. Åh, den der vej. Go! Udenom de store sten. Åh, så er det fantastisk. Og den anden vej. Go! Ikke nu. Åh, go! Go! Nej, vi nåede den ikke. No! Men det er da meget cool. Ej, det er meget cool, synes jeg. Det er meget cool. Okay, ro. Åh, nej. Okay. Og ind i den der. Ja, perfekt. Ro den der vej. Ro! Åh, nej. Vi skal bag på skibet, ellers så gider den ikke ro. Jeg skal lige bag skibet, hallo! Lige bag skibet, og ro! Oh,
Nej, nej, Torden, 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 nej, okay, Torden, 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 nej, nej, no, mit dyrbare skib, nej, lad os lige se, om vi kan få loadet op, load, hvor er vi henne? Nå, vi er her, jeg tænkte bare, vi landede der, ja, okay, load, kom der båd. Så kan jeg se, hvordan den bliver bygget, fordi jeg tænker lidt, at det har jeg jo ikke set nogle gange. Og den er faktisk rimelig hurtig til at bygge, synes jeg i hvert fald. Vi prøver at se her, den... Njong, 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 njong. Den kører bare gigantisk hurtigt. Okay, man kan godt hoppe op. Jeg skulle bare lige være sikker på, at man kunne hoppe op, og det var ikke fordi Torden han er dårlig eller noget. Jeg forstår ikke rigtigt, hvorfor jeg ikke fik lov til at hoppe op der lige før. Nej, der er nogle bloks derinde, som jeg ikke har mailet. Dem tager vi... Men i hvert fald, jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke fik lov... til at hoppe op der før. Men jeg tænker, denne gang, så prøver vi at knække masten. Fordi nu har vi ligesom prøvet sådan lidt af vejen, sådan prøver at se, om skibet kunne holde til noget. Men denne gang, så tænker vi prøver at knække masten. Så hvis vi gør, bare noget random knæk her. Bare sådan, bare for at få knækket den her mast her, ikke også? Ja. Hvordan vil den så knække? Nu vil den knække. Eller hvad? Ja. Nu knækker den i hvert fald. Okay, jeg er så klar til at prøve den her, fordi når vi starter den her båd her, så knækker masten. Og så knækker den en eller anden mærkelig vej, fordi jeg har fået lavet sådan random, så den går ind og knækker derpå, eller sådan går ned i hak der, og... ja, det skal nok blive sjovt. Det skal nok blive virkelig sjovt. Er I klar til at sejle? Det er Torden i hvert fald, og han er klar til den knækker. Knæk! Okay. Det er... Nej, hallo! Ej, så blev vi lige dobbelt så... Hallo, væk med dig, væk med dig. Ud, ud, ud. Og ud. Skal vi prøve at være på masten? Nej, hallo, mast, du skal ikke trække skibet med. Nej, jeg har brug for tid. Okay, sådan er fantastisk. Vi ses, mast. Jeg har lidt håbet, den blev på skibet. Det kan være, den gør det, hvis det er, at vi vælger at knække den længere op næste gang. Hvis vi lige skubber skibet. Det går vi jo før. Nej, nej, no, skib, du må ikke forlade mig. No. Okay, lad os prøve at knække masten længere, eller, ja, lad os prøve at knække lasten, wow. Lad os prøve at knække masten længere op på midten. Okay, så jeg har fået knækket masten, og jeg håber, I er klar til at se, hvor jeg knækker den henne. Hvis vi nu... Ja. Prøver at skubbe den en lille bitte smule, så er verden vælter. Hallo, mast, hvis du lige vælter en lille smule, ikke også, mast? Kom her. Mast, hallo, hallo, mast, pst, mast, kom nu, hallo. Okay, så vi kan ikke, okay, mast, nu holder du, Nej, hvem vil lande ordentligt? Vi lander ordentligt. Okay, så masten den er knækket af, og den er faktisk knækket så meget godt af, synes jeg, og masten den er helt af hende. Vi var helt ude at flyve den der gang. Hvad skal der ske, man? Okay, jeg tænker, at denne gang, så bliver Torden i båden. Så går jeg ikke rundt og loller rundt i en båd og prøver at styre båden, og jeg ved ikke hvad. Så denne gang, så bliver Torden i båden. Og jeg bliver stille. Eller jeg ved ikke, om jeg bliver stille. Jeg bliver siddende i hvert fald. Jeg ved ikke rigtigt, om det fungerer sådan. Torden, du skal være stille nu. Jeg tror ikke, det fungerer sådan. Men i hvert fald, jeg sidder stille den her gang. Jeg skal nok sørge for at sidde stille og sørge for... Okay. Så vores venstre side er hårdt ramt af, jeg ved ikke, vandskade. Eller det må så være møtrikskade. Og det skal jo lige siges, at jeg ikke byggede hele båden ud af træ. Ej, så dum er Torden ikke. Det var da ikke min første tank. Men i hvert fald, så har jeg fået bygget selve båden ud af concrete, så den holder en del. Det er slet ikke, fordi jeg heller ikke havde nok træbloks overhovedet. Det snakker vi ikke om. Men jeg har fået lavet padlerne ud af træbloks. Jeg har fået lavet bænken ud af træbloks. Jeg har fået lavet, det var vist det, jeg har fået lavet ud af træbloks. Selve sejlet har jeg lavet ud af metal, fordi det gav sådan et gitteragtigt sådan tekstur. Og det tænker jeg passede meget godt til et sejl. Kom nu, længere frem. Go. Og fremad. Og go. Okay, så vi når til, Skal vi, okay, jeg piker ikke lige nu. 1, 2,
3, 4, jeg tror der er 5 overgange, eller 5, hvad er det, man kan have? 5 baner endnu, og så er selvfølgelig overgangene imellem det, som vi skal gennemføre, inden vi når inden. Hvad er det her? Er det bare, når det der, det var selvfølgelig, ja okay, det er det overgangen, selvfølgelig Torben. Jeg troede lige den der tidligere, det var en overgang. Kom der båd, du kan sagtens gøre det, du vender faktisk lidt forkert med det. Oh nej, Geyser, please. Nej, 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 Geyser, nu holder du væk. Hold dig væk, Geyser. Jeg er sikker på, at vikingerne ikke kom op imod Geyser, når I galt deres både. Hallo? Eller er det ikke langbåd? Langskib? Jeg tror, det hedder en langbåd eller en langskib. En af delene. Hvis der er nogen af jer, der ved, hvad det rigtigt hedder, de her, så fortæl mig lidt i kommentarfeltet. Jeg tror i hvert fald, de hedder langbåd. Nej, nej, nej. Hallo? Du må ikke vælte. Okay, kommer I over for flere Geyser? Ja. Ja, der gemte sig en lige der. Åh nej. Geyser, nu er du meget sød. Okay, det var lige dem der reddede os. De reddede os ikke. Som en hest. Nej, det var ikke det de gjorde. De reddede os. Det var det de gjorde. Fantastisk. Okay. Så indtil videre så klarer den her. Nej. Langbåd så altså okay. Som I kan se, så har jeg altså ikke fået den er hul indeni, kan man godt kalde det. Fordi det er sådan set kun det her lag, jeg har lavet. Så det er sådan lidt det der, hvis man vælger at købe et legetøj, og det er ret billigt. Så et billigt legetøj, der er der kun lige plastik der, hvor der behøver at være plastik. Så nedunder, ingen plastik. Eller, ja. Perfekt sammenligning, Torben. Perfekt sammenligning. nej, hallo, du skal ikke vippe båden. Du rammer ikke den der. Nej, du skal, nej. Hallo, væk fra Tårns båd. Farvel, Stine, farvel. Hvad er det næste, vi kommer ud for? Jeg tror faktisk lidt, det er det der hav, hvor man sænker ned af. Havde Torben ret? Torben havde så ret. Fantastisk. Men grunden til, at jeg tror, at jeg sådan havde en lille procent chance for at have ret, det er fordi, jeg så, at vand, det var den her farve. Hej, sejl, det er godt at se dig. Men vand, det var den her farve. Udover det, så jeg ikke nogen sten, der sådan gik igennem, eller andet, der sådan stak igennem det her. Okay. Hallo, sejl, nu stopper du op med. Nej, hallo, vi gider ikke lege flippermaskinen. Nu går du væk. Gå nu væk. Hallo. Sidste gang vi larmede dig, ikke også sejl, så fik du os til at flyve 100 km op i luften eller noget lignende i hvert fald. Hallo, sejl, gå nu væk. Gå nu væk med dig. Okay, den værste fjende i denne her, ikke også. Det er simpelthen ikke de her forhindringer. Det er sejlet, der er den værste forhindring. Hallo, lad nu være. Gå nu væk med dig, mand. Åh nej. Nej, du skal ikke spasse os ud på alle mulige mærkelige måder, please. Ingen spasme ud, tak. Nej, godt. Ingen spasme. Du har... Nej. Hallo, sejl. Nu, du forholder dig pænt. Det gider vi simpelthen ikke. Vi har det. Sejl, hvis du bare bliver der, så er det okay, du er der. Eller, ja, det kan man godt sige, hvor meget der igen. Så er der... jeg så en af banerne. 1, 2, 3, og den ene af banen, det er de der med UFO'erne. Er det ikke? Jo, det er de med UFO'erne. Hallo? Nej, du skal ikke eksplodere båden. Nej, der er gasudslip. Er det ikke det med sådan toxic? Det er toxic. Det er gift. Ja, yes. Perfekt. Vend båden. Kan vi egentlig vende båden? Vi skal ikke prøve at vende båden. Nu er vi nået så langt. Vi skal ikke prøve at vende båden. Jeg tror, det er, hvis vi kommer til at lande med hovedet ned i vandfaldet, så tror jeg, det eneste, der i teorien kan redde os, det er denne her pæl her. Så jeg tror faktisk, det er okay, vi sidder okay tæt på den. Det var herovre, jeg sad før. Det er bare alt sammen sprunget i luften. What? Ja, okay. Det ene øre på den her draglignende dims, den er forsvundet. No, den har mistet øret. Hallo. Så stopper vi. Ja, sejl, hvis du lige tager de der bomber der. Fantastisk. Det er jo taktisk tænkt, det her med, at sejlet lige kommer først jo. Taktisk tænkt, siger jeg bare. Tænker jeg bare, wow. Og lige det sæde jeg sad på, hva? Lige det sæde Torben han sad på. Det var da godt nok ubehøvet, det må jeg nok ikke sige. Så sæderne de begynder at forsvinde en efter en. Men vi klarer det. Jeg håber vi klarer det i hvert fald. Hvor meget er der igen? Okay, jeg piker lige. Der er den her, og okay, så der er ikke den dårlige forhindring. Eller den værste forhindring. Det er den der med sådan pladeren, der er sådan pikpladeren, der bare kommer wrong. Eller, ja, yes, det er sådan, det siger. Det siger wrong. Hallo, lad være med at tage Tordens stol. Ja tak, ikke Tordens stol. Tol. Wow, Tordens stol. Okay, kom der. Hvorfor er der miner her? Det plejer der aldrig at være. Gør der? Hallo. Så holder vi.
Okay, vi har det. Er det her det her hav, hvor der bare er uendelig mange sten? Det tror jeg lidt, der er. Og hvis det er det, så er det godt, at sejlet kom først. Ja, så tager sejlet lige alle stenene. Metalsejlet tager lige... Nej, hallo. Sejl, du skal ikke skubbe os nu. Jeg troede, vi var venner. Nej, okay, sejlet skubber os bare væk. Det gider jeg simpelthen ikke mere. Ved hvad, du er det mest ubehøvede sejl, man nogensinde kunne ønske sig på så et vikingskib her. Siger det bare. Siger det bare. Okay, go. Hallo, sejl, du er ikke bare efterladet her, mand. Hvad laver du? Nej, hallo. Nej, nå. Jamen, hallo, sejl, farvel. Jamen, det var godt at kende dig, sejl. Jamen, det var godt at kende dig, det må jeg sige. Ej, det var godt at kende dig. Det skal man sige. Det siger... Det har mine forældre lært mig, at man skal sige, man skal altid være sød med andre og sådan noget. Så selvom vi egentlig ikke kunne lide det der sejl der. Eller jeg kunne ikke lide sejlet. Hvis I ikke lide sejlet derude, så må I meget gerne skrive det, men jeg kan ikke lide sejlet. Men selvom man ikke kan lide sejlet, så skal man være sød og sige, jamen jeg kan godt lide sejlet, agtig ish, eller noget i den stil. Er det vandfaldet, jeg kan høre? Ja, der er vandfald forude! Woohoo! Ja, og vi er næsten kommet helt igennem det. Okay, lad mig lige se. Kan vi nå at skifte sæde? Ja, okay, vi skifter ikke mere sæde nu. Jeg skulle lige til at sige, kan vi nå at skifte endnu en gang sæde mere? Okay, nu kommer det sjove. Woohoo! Åh nej. Okay. Ja, som jeg sagde, så er vi reddet af denne her. Så er vi helt klart reddet af denne her. Tak for det, Mast. Du er det bedste i hele verden. Dig, Sejl, vi hader dig. Men Mast, du er det bedste i hele verden. Nej. Okay. Okay, vi klarer det. Fedt nok. Men jeg tænker lidt, at jeg laver lidt modificeringer på det næste skib. Og så vender jeg tilbage lige om lidt. Så den her gang, så har jeg lavet en del modificeringer. Jeg har ikke lige fået sat thrusters på, men det kan vi stadigvæk nå. Men til skarpe øje, så kan I se, der er huller her. Og det er altså lidt fordi, at jeg har lavet huller i hele skroget. Jeg har delt sejlet i 5-6 stykker-agtig ish, næsten. Sådan der, perfekt. Der er et stykke der, der er faktisk også et stykke der. 1, 2, 3, 4, 5. Og så den her, den går selv for 6 stykker. Ja, okay, udover det, så er båden også delt i 2 lige store stykker. Nej, ikke lige store stykker, men næsten lige store stykker. Fantastisk. Og udover det, så kan vi kan også sætte nogle thrusters på. Okay til jer thrusters entusiaster derude. Vi kan da godt lige sætte nogle thrusters på. Fordi jeg ved, jeg har sådan nogle thrusters entusiaster og bare tænker, ton, vil du godt sætte nogle thrusters på? Og jo, vi har sat nogle thrusters på. Fantastisk. Og så skal vi bare tage sejl. Og klask. Okay. Så det er gået bedre indtil videre, end jeg troede. Vi har et sejl oven på os. Kan vi egentlig lige... de der thrusters, de hjalp gevaldigt, det må jeg sige, Torben. Det må jeg sige. Nej. Hallo. Thrusters. Nu skal I være søde, ikke også, thrusters? Det er faktisk sådan, at hvis Torben... vi kan skubbe den ud. Ja tak, vi kan skubbe den ud. Fordi det er bare sådan, hvis Torden han er ret god, så kan han skubbe det her skib ud. Kom nu! Skub nu! Kom nu! Torden han er enormt stærk. Torden kan godt. Jeg er sikker på, at jeg kan. Kom nu! Go! Go, Torden! Go! Kom nu, Torden! Hurtigere! Du kan gøre det her! Vi får aldrig nogensinde skubbet det her skib ud. Kom nu! Mere! Kom nu! Ja! Ja! Vi får det skubbet! Perfekt, mand! Nice! Okay, vi kan gøre det. Jeg er sikker på, at vi gør det, og jeg er sikker på, at I kan høre mit tastur bare... Oi, knirker hele tiden, man. Kom nu. Ja, okay. Så skal vi bare have den der vej. Nej, det bliver sværere. Det bliver godt nok sværere, det må jeg sige. Kom nu. Ja. Kom nu, Torben. Vi kan godt få skubbet det her. Go. Vi får aldrig nogensinde skubbet det her. Nej. No! Kom nu! Vi vil jo gerne! Nej, vi får da aldrig nogensinde skubbet ud! Nej! Vi er simpelthen stødt på grund, gutter og kuninder! Vi er stødt på grund! No! Okay, kan vide om... Okay, jeg prøver altså lige. Jeg vil prøve! Kom der! Ja! Kom der! Torden! Du kan godt! Go! Kom der, Torden! Nej, okay, det kommer til at tage rimelig lang tid. Så ved hvad, gutter og kuninder, jeg tror lidt, jeg vil slutte afsnittet nu her.
Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Kunne I lige afsnit, så må I meget gerne smide et like. Udover det, så husk at smide en sød eller en konstruktiv kommentar. Og så ses vi jo bare en anden gang. Mit navn er Tornskjold. Det har været en fornøjelse. Hej hej!